YouTube. Spiller med mere Robocraft her. Igen med min tank. Episode 3. Det er sgu et meget fedt spil, vil jeg lige sige. Det kan fås gratis, hvis de musik er interesseret i at få det. Men det er ikke mig, der ser spille. Altså, det er min ven, der filmer. Men det er mig, der snakker, fordi hans mic virker ikke. Og han ved ikke hvorfor. Men han peger på mig, som I kan se, det er mig, der er ved siden af. Ret fed tank. Jeg, men hvis nogen af jer ved, hvad Q det gør, så må I meget gerne sige det i kommentaren. Damn, der var en orm. Plasma tank spotted. Nej, 0%! Han havde 0%, så det. Han havde 0%. Okay, jeg er helt handicappet. Han er blevet skadet ned nu. Altså, så du, han havde 0% ham der. Det gav ikke mening, og han ikke døde af det. Okay. Nej, så gå tilbage, gå nu tilbage. Dagens spørgsmål. Hvad er jeres yndlingsslik? Eller kage? Hans, det er chips. Mit ved det ikke. Det må næsten være ostchips. Det kommer an på slags. Altså, jeg skader ned til dig, men så dræber du mig ikke. Og så bliver jeg nødt. Er det sådan, vi spiller eller hvad? Aktiver! Jeg har den der hoppe. Jeg har faktisk... ja. Whoop! Wow! Der glitchede lige lidt der. Jeg kan køre igen. Det er meget ret. Er det en medic? Jeg skader om 100.000. Jeg har råd til min nye tank. Dæk. Lavdækning. For plasma longevity faktisk. Har du råd til plasma longevity? La. Det her, det bliver sidste runde, og så slutter vi personen, og så laver ny, og så sådan kører vi igennem. Sælger Nino og alt det der er ubrugeligt. Hvad er mere ubrugeligt end det der? I don't know.
Ubrugeligt. Nej, jeg vil gerne have min plasma launchers. Dem kan jeg godt lide. Jeg sælger nogle hvide blokke. Du skal bare klikke på den orange knap, hvor der står save. Har du ikke vidst det? Kinesersnegle, mand. Far! Er du gal? Nu har jeg min nye lavdæk. Sådan der. Nu har jeg en rigtig lavbil. Er du klar? Yes, det er min yndlingsbane. Oh, dang, vi taber, tror jeg. Man er fandme ikke blevet hurtigere med de der lavdæk. Det skulle lige før, man er blevet langsommere. Det er man også. Men jeg kan køre på jæve og alt det der. Det er svært at køre derop. Det er sådan en rusten pis. Kom herop, der kan alle komme op. Nej, flyt jer nu. I er handicappet. Med min lavdæk på den, så godt være knust. Ramte jeg? Jeg kan love for, at der er krig nu. Nej! Har vi den med det? Nej. Fuck, jeg er en skævskyder. Fuck, min tanker retarderer. Jeg synes, det er en måde at køre, når det dør. Jo. Nej, du kan også bare komme op til mig. Nå, kig på mig. Kigger du? Det er sgu da lidt svært, når man kun har et lavdæk. Jeg kan ikke engang dreje. Det er godt. Whoa, damn! Woo! Så kører vi. Jeg kører på. Hvorfor er den der sten sort egentlig? Det kan jeg ikke med et dæk. Jo, det kan jeg. Så et sted. Se, bare med et dæk endda. Det er bare lidt svært.
Eller, jeg kan godt vinde. Jeg kan lige sådan, jeg bare flyver op i luften med det. Jeg kan høre med det glød, men det er fjenderne. Så det hjælper ikke så meget. Nu flyver vi. Er du klar? Nej, det gør vi så ikke. Se, den kan det godt. Wow! Medic! Jeg er på vej til dig. Medic man. Hvis jeg får ham griner. Det gør jeg ikke, men tæt på. Det gider vi ikke. Nu klikker vi exit game. Kom om lidt. YouTube. Så tilbage. Jeg tror også lige, vi slutter. Oh yeah, oh yeah. It feels so good. I'm not sure. Okay. Ses YouTube, vi slutter lige episoden her. Ses i næste episode. Bye bye.